Tak for ordet. Den enkelte har aldrig med et andet menneske at gøre, uden at han holder noget af dets liv i sin hånd. De ord stammer fra K.E. Løgstrup, en dansk teolog og religionsfilosof. Løgstrup var optaget af at finde et universelt grundlag for etikken, en ordentlig måde at behandle hinanden på. Det lyder enkelt, men virkeligheden er en anden. De flygtninge og migranter, som tilbageholdes ved den amerikansk-meksikanske grænse, bliver ikke behandlet ordentligt. Tværtimod bliver de tilbageholdt under grusomme forhold. Grusomme særligt over for børnene, som bliver adskilt fra deres forældre og ikke har adgang til vand, mad og lægehjælp. Det kan vi simpelthen ikke acceptere. Når vi verden over tilbageholder, indespærrer eller på anden vis begrænser menneskers frihed gennem vores migrations- og flygtningepolitik, påtager vi os et enormt ansvar. Vi holder i bogstavelig forstand disse menneskers liv i vores hænder. Det ansvar skal vi tage mere alvorligt her i Europa, og det samme skal i USA. Dette er en akut sag, og med vores venner skal vi kunne være mest ærlige. Derfor skal USA med det samme starte genforeningen af disse børn med deres familier, og USA skal sikre fuld genforening med børnene og deres familier, så de kan fejre jul sammen i år. Tak.